er en tur til, så ved jeg, at Claus Eberfeldt har fundet et nyt offer at interviewe. Relativt nemt se banen også for en middag foran. Og jeg sad egentlig ret dejligt også, og bilen var meget fin indeni, så det var en meget fin tur. Meget fin tur, og det er altså en helt unik vinkel, man får på racerbanen her. Jeg ved godt, at det er fedt at stå ude på banderne og kigge på banen og se racerløbet, men det er altså også fedt at prøve at sidde bag rettet, havde jeg sagt, sidde på banen i en hurtig sportsvogn, og den mulighed har I stadigvæk. Der bliver en velgørenhedskørsel senere i eftermiddag. Også tak til dig. Men jeg er selvfølgelig lidt nysgerrig herfra. Hvad var det egentlig for en bil? Godt spørgsmål, Morten. Det var en Porsche 911, som der er nogle stykker af. Vi kan se, bare her hvor vi står, kan vi se et par stykker, der står en gul 911 GT3, som er en gadebil. Skal vi se, om vi kan fange og høre fra kørens perspektiv, hvordan det er at give velgørenhedskørsel. Jeg løber lige ned til ham. Ej, og prøv lige at lægge mærke til det her. Det er også et historisk element, vi ser her. Claus Eberfeldt i løb. Det er aldrig sket før. En gang skal jo være den første. En gang skal være den første. Nu er jeg her ved Rasmus, som har taget det er den der, vi også kigger på. Jeg ved godt, det er til at bruge det her Porsche her, men hvad er lige det her mærke, kan Rasmus? Så bliver det også Videre, der kører stærkt. Du har lært det nu, ikke også? Er det derfor, der ikke sidder nogen med dit passagersæde op? Jeg tror, min teori går på, at folk kan se, hvor hurtigt det er alt er okay i virkeligheden, så længe det ikke er en kedelig bil, og det er en... Du har da overkøbet en speedgale til 3, det er jo... det er en klart. Der var lige stillet op til speakerboksen. Jeg bemærker jo en ting her ved Rasmus' GT3, og det er jo noget, vi lige skal påveje her. Det er jo ikke en anlægtrækker. Der kan faktisk monteres bagage, eventuelt cykelbære på sådan en Porsche her. Det er jo en af årsagerne til, at der er så mange Porsche både i racerverdenen og i gadesportsvognsverdenen. Det er en ufattelig anvendelig bil. Jeg har næsten lyst til at vise bagagerummet, som er meget anvendelig på sådan en hjælper her. Men jeg tænker, at Rasmus har skal lige gøre det. Jeg se Lotus her. Jamen det er jo... jeg ved sgu ikke. Altså hvis jeg skulle vælge mellem en bil at køre i her, så ville det være rigtig, rigtig svært. Må vi lige få ord med dig? Så nu har vi snakket meget på til 900 meter et sted, men du sidder i en Lotus. Hvorfor har du valgt en Lotus? test, og jeg kører på sådan Men det er jo ikke, altså det er jo en helt anden type det er ikke fordi det er en ringere oplevelse på banen rundt om Viborg, vel? Det synes jeg ikke. Det er tværtimod. Der er jo noget ved i den her, der giver det ikke. Det synes jeg er. Og Luca, det er en teach. Ja. En diesel. Og den kan det kommer an på, om det er mig, der kører. Det er 160 km hver bil, som jeg synes. Og den kan man altså også stadigvæk nå at købe sig en billet til. Så lad os gøre noget mere reklame for velgørenhedskørslen, som mange siger, så går det faktisk en 10 år.
snakke så meget kort som jeg synes også, at vi skal vælge ved Lotus. Det er jo, ja, lige præcis lav og lidt. Der er ikke rigtig kommet Chapman, sådan sagde det, lidt spil på princippet. Det var et eller andet med lidt light and then add some lightness. Keep it simple and then add lightness. Ja, det er også Her kommer den her Mitsubishi Rally-bil forbi, som jeg nævnte før. Og det er jo altså Nikolaj Jensens eksemplar. Og Nikolaj, ja, det er ikke bare en udstillingsmodel, han har her. Han har faktisk brugt den til rallysport, deltaget i flere løb i det der danske Superrally. Det er en såkaldt Evo 6-model, og ja, der så er 4WD Fanatics, jamen, så det er helt klart om, hvad det drejer sig om. Der er man er oppe på 10 forskellige biler. Kendetegnet med en firehjulstræk og en 4-cylindret 2 liters turbomotor. Og ganske hurtige biler med fantastisk acceleration. Nu har Nikolaj, han har et stort så kunne man altså nyde den her meget karakteristiske turbo-dump-lyd. Får du lige mand ind nu? Ja, det gør jeg. Jeg har lige en mekaniker, der lige skal prøve for... Ja, det står jo bare bliver koldt, men det skal jo gerne blive ved med at holde varm. Og det er jo lidt sjovt, at du siger, at det bliver koldt, fordi du kører altså ret stærkt derude alligevel. Ja, du kører ikke stærkt nok. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kører jo bare, som der er plads til. Men vi overhaler den del af de andre der, så det er langt. Altså det her, det er en af de velgørenhedsbiler, og det glæder mig, der er både gadebiler, der er racebiler, og så er der rallybiler. Og jeg kan ikke helt gennemskue. Jeg har ikke set det køre endnu, men lægger du den sidelæns nogle steder, når du kører sådan en rallybil på Asland? Ja, det gør vi på en prøve. Det ved ikke, hvad jeg gør her. Jeg kommer til at gøre det med sprit her. Og på første omgang kom jeg også lidt for langt, så der kunne man lige vente på håndbremsen. Men altså på en rallyprøve, der gør du. Men herinde er der ikke ret meget at vinde med det. Nej, og der er faktisk heller ikke noget at vinde ud over en fed oplevelse. Men jeg håber, du får nogle flere med, Nikolaj, som kan nyde den her fabelagtige Mitsubishi Rally 4WD. Det er ikke den eneste hjulstrukne i velgørenhedsspillet heller. Jeg tror måske, det er den, der giver den mest dramatiske køreoplevelse. Og så er den her motordumpen i gang igen. Og vi får kørt nogle flere penge ind til velgørenhedskørsel. Men se, hvad der kommer der. Ferrari Spider, Ferrari SF90 XX, Lamborghini Gallardo. Og så har vi fået Rasmus ind igen med sin Porsche 911 GT3. Jamen lad os krydse fingre for, at Og hvis vi lige kigger på billederne her, Nikolaj Jensen, som skød sin Mitsubishi Lancer, det må være et andet rallybiler som regel, men acceleration, så en ganske topfart som sådan, det er ikke meget.